Og sjov hyle. Nej, du skal gå. Hej, hej lille skat. Det var godt. Det var godt. Hej Billebolle. Hej Billebolle. Kom så Billebolle. Hej skat. Skal jeg lige tage sut ud, så kan vi høre det. Ej, ja det er af, det er fra telefonen. Se her, kom, op og stå. Kan du gå til mor? Kom. Gå du over til mor. Og det er lige lut. Og pibelibelib. Nej, det skal du ikke. Du er da en klovn, lille skat. Du skal da ikke bare kravle. Det er faktisk. Nu er det i hvert fald. Hvad er du nu gør? Hvad er du nu gør? Hvor er du dygtig.